Pione, først og fremmest selvfølgelig tillykke med sejren. Du kommer selv ind til din debut for det bedste mandskab. Hvordan var det? Det var selvfølgelig meget fedt. Altså, det er jo helt klart det, jeg har kæmpet for, siden jeg kom til klubben. Det var en hård kamp at komme ind i. Jeg ender selvfølgelig med lige at få de her en time. Men det var en meget, meget fed oplevelse, det var det. Og en god sejr til sidst. Hvordan synes du, det gik derinde, da du kom på banen? Jeg synes, det gik fint nok. Jeg fik en hel del defensiv arbejde lige i starten der. Det skulle jeg lige vende mig til med de her dybe løb, som de tit lavede. Men jeg fik også nogle okay offensive kvaliteter, jeg fik vist i dag. Og ja, det gik okay, synes jeg. Hvordan havde du det, inden du skulle på banen, da du stod ude på sidelinjen og ventede på, at du skulle løbe ind? Ja, man er selvfølgelig lidt nervøs, hvad man skal ind i nu og så videre. Det er noget højere niveau, end man er vant til. Men selvfølgelig, det er bare ind at nyde det og spille det spil, man altid har gjort. Hvad betyder det for dig, at du kom ind og fik din debut her? Jamen, det viser jo, at jeg åbenbart besidder nogle kvaliteter. Selvfølgelig sindssygt dejligt at have sådan nogle kvaliteter, selvfølgelig. Og Glenn har ikke tillid til mig. Ja, netop. Hvad kan du bruge det til, at nu fik du en debut, du er kun U19-spiller? Jamen, selvfølgelig så er man selvfølgelig tættere på A-holdet. Og ja, og det, så må du bare stræbe lidt mere efter det, nu hvor man er så tæt på. Hvor stort er det egentlig at få den her debut, som du har kæmpet for? Det er sindssygt stort, synes jeg. Jeg får en forholdsvis tidlig alder, synes jeg selv. Hvilket jeg ikke selv har regnet med. Så det er jo meget dejligt. Så ikke med sejren, så ikke med debuten.